svare på nogle spørgsmål. Okay. Hej Simon. Hej. Hej. Du fylder jo 20 år i dag. Det er rigtigt. Hvor meget kan du huske af de 20 år? Altså, jeg kan huske de sidste 10 år. Sådan helt klart, eller? Nej, jeg kan næsten huske, at der var 12-13 år, ikke? 13. Så var det ligesom der, jeg vågnede op, kan man sige. Så der... Hvad skete der der? Det ved jeg ikke. Jeg vågnede bare op. Du sagde lige, du godt kunne huske det. Jamen, ja, jeg tror bare, der var nogle forskellige events i mit liv, der gjorde, at jeg fandt ud af, at der var en rigtig verden omkring mig. Det var tidligt i forhold til de fleste, de vågner først op i en alder af 17-18 år, især 4. Jo. Synes nu ellers, at det er sådan en almindelig forestilling at sige, at kvinder og piger bliver tidligere modne? Ja, det er noget brøv. Jo, altså kropsligt bliver de også på skaldesmæssig plan og sådan noget, men der er nogle ting, det er nok også specielt for mig, tror jeg, men der var nogle ting, jeg forstod før andre, følte jeg på en eller anden måde i min omgangskreds. Ja. Så de bedste venner, de forstod det samme som mig, kan man sige. Som jeg stadig har, ikke? Jo. Undtagen dem, der bare røg has. Jamen, jeg vil godt ønske dig fortsat god fødselsdag, og så også tak for det, du vil være med. Ja, tak fordi du holdt fedt. Jo.